Det her er Khan al-Khalili, det gamle arabiske bazarområde i Kairo. Området er nok charmerende og giver os en duft af det gamle Mellemøsten. En arabisk kultur og civilisation, som på nogle områder for længst er forsvundet. Men herinde i de labyrintiske gyder finder vi også lidt af årsagerne til det, der er gået galt. En af forklaringerne på de yderligtgående islamisters popularitet her i Egypten er myndighedernes korruption og inkompetence. Og den totalt uoverstigelige kløft mellem rig og fattig, som har rødder langt tilbage i landets historie. Vi er kommet ind i en sidegade her i Khan al-Khalili. Og det er vi, fordi her skal vi finde en forretning, en speciel forretning, et lille værksted, som er et af to, der er tilbage her i Egypten overhovedet. Det er en forretning, hvor man laver det, man kalder en tarbush, eller det, vi på dansk kalder en fes. Fes, eller tarbush, var den hovedbeklædning, der kendetegnede fortidens overklasse, embedsmændene i den osmanniske administration og ministrene, dem man kalder for pasha'erne. Og selvom det osmanniske imperium for længst er gået til grunde, så er det stadigvæk de samme mennesker, der også i dag, et århundrede senere, udgør overklassen hernede. Hvis der er en fest i familiealbummet, sidder man stadigvæk på magten her i Egypten. Mohammed Ali, Khal Giddet Giddet. Det er Mohammed Ali. واحده من زوجاته ودي صوره نادره جدا ودي صوره نادره جدا يعني ممكن يكون في واحده بس منها في القلعه بس Fra pashaens efterkommere i pragtvillaen til kirkegården, hvor folk bor imellem gravstenene. To egyptiske familier, der bor kun få minutter fra hinanden, men der er flere lysår imellem dem. استغربت عشان خاطر هنا عرافه غنى مفيش بيوت في بيوت للناس الهاي لكن احنا ناس غلابه قاعدين هنا متوطنين عشان احنا ناس غلابه مفيش معانا عشان نسكن انا ولدت هنا اهلي مولدونا هنا واتكل على الله مفيش حد الا انا واولادي واخواتي وبس وهنا بقى مفيش بيوت Det her, det er det, man kalder de dødes by. Det er et kæmpemæssigt område her i Kairo, hvor den egyptiske overklasse er blevet begravet igennem århundreder. Men de dødes by er ikke længere bare et sted, hvor det er de døde, der residerer. De dødes by er faktisk fuld af levende mennesker, har bor ikke mindre end en halv million egyptere. Nok er der ikke fornemme familiefotos på væggen her. Til gengæld bor de fattige sammen med nok så vigtige folk endda. Her er et nemt saudien. Kan du gå hjem om bare, så kan du sige, at the bit home. So here you here you have Begin and and this is you? Yes. You are there right next to them. Mr. Mubarak. And Mr. Mubarak. That was at the peace talks. Yes. My father was Mr. President Sadat. Ah, wow. You know him exactly. Yes. Under 10% af den egyptiske befolkning ejer 80% af så godt som alt, og deres velstand vokser. Mere end 2/3 af egypterne lever i dyb fattigdom, uden noget som helst realistisk håb om, at deres egen eller deres børns situation nogensinde vil blive bedre. De rige i Egypten er ikke uvidende. De ved godt, at den afgrundsdybe kløft mellem rig og fattig skaber vrede. En vrede, der nogle gange koger over og fører til vold og terrorisme. På de ægte tæpper hos efterkommerne af kongen og pashaerne forstår man problemet. Men det nærmeste familien kommer Egyptens fattige er husets arbejdsomme stuepige. Han er i rejde, at det er en økonomisk bahta. Mardud. لحالة اقتصادية صعبة لحالة من الفقر حالة من بعض التفاوت الطبقي بين الأغنياء وبين الفقراء القاعدة العريضة دون الخط اللي هو بتاع المعيشة الكريمة ده طبعا مناخ جيد جدا لنمو الإرهاب وإنما مش بيصنع الإرهاب إنما ده مناخ كويس قوي وتربة صالحة جدا لأي واحد مهرد واحد يحط بذرة تنبت إرهاب
Men der er også ganske stærke kræfter i islam, der kæmper imod den voksende brutalisering, som sker i religionens navn. Det her, det er Al-Azhar-moskeen i Kairo. Det er uden sammenligning det vigtigste centrum i den sunni-muslimske verden. Al-Azhar og den tilknyttede Al-Azhar-institution, det er faktisk det nærmeste, man i islam kan komme til det, man i den katolske verden kalder Vatikanet. Det her, det er simpelthen sunni-islams absolute midtpunkt. Så hvis Al-Azhar-institutionen er det nærmeste, man i islam kommer til Vatikanet, ja, så er storsheiken af Al-Azhar det nærmeste, man kommer til paven. Og ham skal vi møde nu. Wa shari'atu al-islam tad'u abna'aha an yamuddu yad as-salam ila kulli man yamuddu ilayhim yad as-salam wa ta'tabir anna al-i'tida' ala nafsin wahida huwa i'tida'un ala al-insaniyyati kulliha. Storsheiken er på mange måder talsmand for den moderate og tolerante udgave af islam, hvilket naturligvis også er grunden til, at de militante islamister ikke længere respekterer Al-Azhar. Og udbredelsen af den rigtige og dydige islamiske livsstil skal efter sheikens mening ske, ikke ved sværets, men ved det gode eksempels magt. Og fastsætter det ikke ved anna, hadza sha'n al-hayah al-insaniyya. Andama يوجد من يدعو إلى الفضائل ويتبعه بعض الرجال وبعض النساء فالمرأة التي تتحلى أو الفتاة التي تتحلى بمكارم الأخلاق وتلبس الملابس الحجاب وهكذا هي بيقتدي بها غيرها لأن الفضائل تغذي الفضائل كما أن الرذائل تغذي الرذائل.